jeg har haft det så dårligt på det sidste. Jeg kan nok vide hvorfor. Goddag, kære venner. Her er Dr. Nikotin med gode råd om din sundhed. Er du kæderyger? Føles din tunge som læder? Lider du af en krassen i halsen? Banker dit hjerte for hurtigt? Så har du kun cirka 2 minutter tilbage at leve. Med mindre du holder op med at ryge straks. Nu skal du bare sende bud efter min gratis bog, hvordan man holder op med at ryge. Min adresse er Tobaksvej, Røgbjerg. Skynd dem. Hvordan man holder op med at ryge. Det er lige det, jeg skal bruge. Er rygning ved at drive dig spagat, så spis en frisklavet kravesalat. Det lyder logisk. Du, chef, har du noget i? Tak, chef. En krave? Er rygning ved at drive dig spagat, så spis en frisklavet kravesalat. Den kat lider af røgforgiftning i hjernen. Det var lige det, jeg ville vide. Vent et øjeblik! Hvem siger, at du skal holde op med at ryge? Måske er dit mærke for stærkt. Lad os lave en prøve. Ja, det lyder logisk. Først afprøver vi dit mærke. Og så afprøver vi mit mærke. Hvad er så forskellen mellem de to mærker? Dit mærke er mildere. Du har fuldkommen ret. Men jeg er stadig ryger. Hør, chef. Det eneste sikre middel er viljestyrke. Viljestyrke? Ja, det lyder logisk. Så skal du bare sige, viljestyrke, viljestyrke, viljestyrke. Så holder du op med sikkerhed. Viljestyrke, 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 viljestyrke. Tillykke, chef. Du er helbredt. Det sikre middel er kravesalat.
Jeg ryger king size.